Sådan. Se der. Nu skal jeg have vokset hele armen. Det bliver svært, når den runder sådan. Ej, det har du bare ikke at sige. Jeg skal nok prøve at gøre det, så prøv at strække armen ud, så kan det være, det går lidt nemmere. Gør du det nu? Er du klar? Nej, jeg tror ikke, du kan. Er det ikke nemmere at den anden vej? Hvad vej går? Så river jeg med hånden. 2 sekunder, 2 sekunder. Jeg er ikke tør. Nej, hvad gør du? Skal jeg rive den her vej, eller den anden vej? Det ved jeg ikke. Du skal bare... Men hvad gør du? Jeg river den her vej, så. Er du klar? Nej. Okay. 1, 2, 3. 1, Okay. 2, 3. Au! Jeg er bare flot. Au! Har jeg fået noget høj? Du har ikke fået noget af. Kan du så, den er for gammel, den der boks? Nej, jeg tror bare, du har været den forkerte vej. Au! Lad os se. Kan du ikke lige prøve at gøre det igen, så går den anden vej? Jo, jeg putter den lige på igen. Jeg ved ikke, om den kan klistre igen, så tager vi lige den anden. Du har bare reddet hul i det der. Jamen, jeg ved ikke, om den er for gammel. Tak. Jeg tror sgu da ikke, der var nogen årstal på dem her. Hvor lang tid har du haft den? Au! Man kan godt lige se forskellen. Ja. Der og der.